ligger den? Det er et stærkt overset emne at rense sin optik. Folk er ikke blege for at bruge 20-30.000 kroner nogle gange på optik, og de bruger som udgangspunkt ofte mere på optik, end de gør på riflen. Sådan en kikkert, den mister meget, meget hurtigt de der sidste 2% i lysgennemstrømning, som han har bestalt de sidste 10.000 for, hvis ikke man renser den. Ja. Det er vanvittigt vigtigt, og det gælder både sin riflekikkert og sin håndkikkert. Ja. Dem, der så renser, så foregår det tit ude på jagten, når den er dukket med, så får den i, og kodningerne bliver ridset, og hvad ved jeg. Sørg for, når I renser jeres riffel, så renser også jeres kikkert. Ja. Det er stærkt undervurderet. Og det behøver slet ikke at være kompliceret. I dag der kan man få sådan nogle linsepinde her. Den her koster 79 for et sæt med væske og dupper og hvad ved jeg. Koster næsten ingen penge. Og jeg har en liggende her. Der er sådan en børste i der er en børste i den ene ende her. Og der kan du lige tage sådan det løse, hvad der lige måtte være. Der havner altid lidt fnuller. Så kan du se herude i siden på kodningen af glasset, der er sådan lidt snask dernede. Ja. Og den nemmeste måde at være skånsom ved at fjerne det på, det er, at i det her sæt her, der følger der lidt vask, lidt rensemiddel med. Jeg tror i princippet ikke, at det her består af meget andet end opvaskemiddel og lidt vand. Det har jeg brugt før. Men den hærder eller tør ikke op og giver glins på linsen, som jeg ellers har set nogle gange. Lige et par dråber af det på linsen. Den skal ikke fyldes op eller noget. Bare lige et par dråber. Og i den her følger der sådan en fin en her med. Man får som regel også, når man køber sådan en kikkert her, en lille fnugfri klud med, og den kan være fremragende. Men den her, den er rigtig god. Den kan man komme ud i hjørnerne med. Man skal bare huske lige inden man gør det her, og sørge for at børste den fri, så der ikke ligger et sandkorn eller noget. Ja, så man får ridset. Nemlig. Og for guds skyld ikke køkkenrulle eller sådan noget. Der er altså nogle træfibre i, der godt kan slibe en lille smule. Og er det det samme også med, hvis du bruger dit skjorteærme eller noget? Lige præcis. Du kan risikere at afsætte ridser i optikken. Nemlig. Der er nogen, jeg har set, der man kan få sådan noget rensevæske til briller. Ja, der bruger det, fremragende. Men det er lige så velegnet. Fint. Og kan fås alle vegne og koster næsten ingen penge. Ja. Nu skal jeg lige have en fnugfri klud til lige at tage den her af. Blander vi lige mærkerne her. Der står også lidt Nikon på den her. Fin klud. Lige til at tørre det værste af snasket her af. Det er værd at bruge for meget af det væske. Bare lige et par dråber, det er fint. Det er ikke hovedrengøringen derhjemme. Og så kan vi faktisk se nu det. Sæt nu til at være blevet helt ren. Skygger så småt væk. Det er de nemlig. Lad være at trykke for hårdt, når I kører med kluden her. Ja. Hvis der er et enkelt sandkorn eller noget, så kan det altså godt ris. Ja. Og det skal man være meget påpasselig på. Så hellere tørre en hel masse gange uden at trykke for hårdt. Og så kan jeg se, at du har også beskyttelseshætter på. Er det lige så meget også for at holde støv væk, når den... Når den bare står, så synes jeg, det er rart. Fordi så holder du på jagt, jamen så får du ikke regn på linserne osv. Det værste, der findes, der er næsten, at der står en god bog foran en, og så kan man ikke se den gennem kigger den, fordi den er dukket eller et eller andet. Det her, det var objektivet. Okularet, det er fuldstændig. Det er fuldstændig. Ja. Er der andet på... tør du så bare det af med... Det her skal man ikke give olie eller noget som helst. Det er som regel elokseret aluminium, eller det er malet på en anden måde. Det kan hverken ruste eller noget. Hvis det er en autoriseret bøssemager, der har, eller uddannet bøssemager, der har monteret den, så er der sandsynligvis også lim i ringene, der skal forhindre vand i at trænge ind og selvfølgelig holde det fast. Så vil du bare tørre det af? Montagen burde heller ikke ruste. Så tør den lige af, hvis der er lidt... nu kan jeg se, den her, den har stået og blevet lidt støvet. Tør den lige af. På værkstedet, der har jeg en af de her børster, der er godt slidt. Okay, så du bruger egentlig lige, bare den samme? Ja. Det vil jeg ikke gøre, hvis det var noget, jeg skulle bruge på linsen. Nej. Fordi der kan sidde tandkorn eller noget, man så kan få overført. Det er rigtigt, men så ikke med engang køkkenrulle eller noget? Igen. Det kan du sagtens. Okay, det er der ikke de store krav til. De moderne kigger der i dag, de er som regel elokseret. Ja. Og de overflader er så hårde, så du kan selv køre en kniv ned over den, der sker ingenting. Okay. De er virkelig stærke. Så der behøves man ikke være så nervøs, hvad det angår? Nej. Du må for guds skyld ikke falde for fristelsen til at dube olie ind i betjeningerne her. Nej. Det er der nogen, der gør. Hvis man synes, den går meget træt, så kan man give den en lille smule silikonolie.
Men du må endelig ikke bruge mineralsk olie, og slet ikke skæftolie, for den her der er jo op. Nej. Det kan ødelægge de her pakninger, og hvis pakningerne er dårlige, og olien trænger ind, så kan det simpelthen lægge sig som sådan en hinde oven på linserne. Og så er alt tabt. Ja, og silikonolie, er det også noget, du køber i håndkøb nærmest? Silikonolie, det kan du få de fleste steder. Okay. Mange bruger det til dørlister på bilerne. Ja. Den her frostsikring. Ja. Fint. Lige en dråbe ind, og så lige kører den lidt frem og tilbage, hvis man synes, den er begyndt at køre træ. Ja. Det er mere de billige gigger, der kan finde på det. Okay. Det her er også en billig serie af Leopolden, men den kører nu fornuftigt. Kigger den på igen, medmindre man vil opbevare den for sig. Sådan der. Nu er der nok nogen, der kunne finde på at spørge, når du nu tager kikkerten af og på, hvad indflydelse har det på din indskydning og din kontrolskydning? Det kommer meget an på, hvad det er for en montagesystem. Det her montagesystem er lavet til det. Ja. Det holder sin indskydning. Ja. De gamle dage svingmontager kan også holde, hvis man ellers er påpasselig med at svinge dem korrekt på. Så findes der også montagesystemer fra Schulz & Larsen og fra Blaser, og jeg ved snart ikke, hvem der ikke har produceret deres eget system. Og fælles for dem er, at de er generelt lavet til at blive taget af på at holde indskydningen inden for en centimeter eller okay. to. Nogle er bedre end andre, det er klart, det er men klart. Generelt så alle de her systemer, der er lavet til at tage af på, de er rigeligt fine til jagt inden for 100-200 meter. Thank you.